Hejsa, vi har damp, vi har kaffe, tatoveringen sidder hvor de skal, så er vi klar til damp for dummies. Okay, i dag skal vi tale om væsker. Og væskerne er jo vigtige, fordi det er dem, der gør, at det smager noget, og det er det, der giver, hvor meget nikotin man får. Det er dem, der giver dampen. Væsker består af to ting. Det består af noget, der man kunne kalde nikotinbasen. Det er der, nikotinen er i. Og så består det af smagen. Det kan man kalde essensen. Og for at starte med nikotinbasen, nikotinvæsken, så består det, kan det bestå af to ting. Det kan bestå af noget, der hedder propylen glykol, det kalder man PG, eller vegetabilsk glykol, det kalder man VG. Det har lidt forskellige egenskaber. PG giver ikke så forfærdelig meget damp, men til gengæld så giver det et rigtig dejligt halskrads. Og det er der jo rigtig mange rygere, som siger, at det kan vi altså ikke undvære. Det behøver man heller ikke. VG giver ikke så meget halskrads, men til gengæld så giver det en masse damp. Så kan du gå rundt og ligne sådan et damplokomotiv. Mange gange så gør man det, at man blander dem. Det vil sige, det kan være 50%, 50%, men det kan også være 70% af det ene og 30% af det andet. Så man kan få lige nøjagtigt den damp, som man synes er bedst. De kommer i forskellige styrker, nikotin. Og det varierer lidt fra mærke til mærke, men sådan helt grundlæggende set, så plejer man at kunne få fra 0 mg nikotin, og 6 mg, 9 mg, 12 mg, 18 mg og 24 mg. Det kan variere lidt, som jeg siger, men normalt så siger man, at 24 mg, det er det maksimale, som man skal ryge eller dampe. Der er nogen, der damper noget stærkere, men det anbefaler man i hvert fald ikke. Så man kan selv bestemme, hvad for en styrke man vil have. Normalt sker der det, at man når man stopper med at ryge, så skal man have som regel have en meget stærk nikotin, altså fuld damp på kedlerne. Og så normalt, når man så har dampet i et stykke tid, så kan man tit og ofte skære lidt ned på nikotinstyrken, hvis man har lyst til det. Det andet, som det består af, det er jo smagen, det er aromaerne, og der kan man få rigtig, rigtig, rigtig mange forskellige. Man kan få cola, man kan få ananas, man kan få alt muligt. Og det kan man selv bestemme, hvad man gerne vil have. Man kan sige, at jeg har hørt om nogen, som siger, jamen, de bruger det næsten som i stedet for slik, at nu har jeg lige lyst til lidt kirsebær. Og så kan man så dampe noget kirsebær noget. Man kan også få lakrids, mentol kan man få, det er meget populært. Mange forskellige smager. Der er selvfølgelig også mange deciderede tobakssmage, som man kan forsøge sig frem til. Så der er mange muligheder. Man kan sige, at man kan gøre to ting, når man skal købe sin væsker. Man kan enten købe dem færdigblandede. Det er dem, man som regel ser i fysiske butikker, altså man går ind i. Og de er simpelthen lige til at dampe. Og man kan også blande selv. I første omgang så skal vi lige snakke om dem, der man køber færdigdammet. Man kan sige, sådan lidt løst kan man sige, at det er den nemmeste, men det er også den dyreste løsning. Nikotinvæske kommer som regel i sådan nogle små flasker her. Det kan variere lidt. Der kan være 10 ml, der kan også være 15 ml i nogen. Sådan noget. Men generelt sig, så kommer de i sådan nogle små flasker. Og det den her, den hedder banan. Og det er bare et smagseksempel. Den her, den hedder pibe. Og de her, de kommer så i forskellige nikotinstyrke. Så der beder man om at få den nikotinstyrke, man vil have. Om man vil have 24 mg, eller man vil have 6 mg, eller hvad man vil have. Sådan en her koster normalt 25-35 kroner. Sådan slag på tasken. Og der kan man få mange forskellige. Man kan få nogle lidt mere specielle. Den her, det er en, der hedder Mississippi Mud Pie. Hvad det smager, det skal jeg ikke lige kunne sige. Den har jeg ikke prøvet endnu. Men det er mere for at vise, at man kan få rigtig mange. Og den her har vi også snakket om i en tidligere video.
Hippie Blend, det synes jeg er meget sødt. Den er, ja, som jeg siger, hvis man er lidt langhåret. Jeg vil også vise jer sådan en som den her, fordi det er også noget. Den her, det er noget coffee milkshake. Det, der er specielt ved den, det er, at den er organic, det vil sige åbenbart økologisk. Så hvis man er en af dem, der hamstrer økologisk letmælk ned i Føtex, så har man altså mulighed for at følge op med det her. Det, der normalt sker, det er, at man får en væske i sådan en lille, en væske i en æske. Og får man her, og der står selvfølgelig, hvad den hedder, og så står der, hvor mange milligram nikotin der er i. Og det kan man så åbne den her. Ups, og så kommer der ud her en lille flaske. Og den åbner man så op. Der er noget børnesikring på. Og den har en lille tip der, som man skal bruge til at dryppe den i sin tank. Det er de færdige blandede væsker. Det var de færdige blandede væsker. Nu skal vi snakke om en anden mulighed, som er rigtig, rigtig nice. Det er nemlig at blande selv. Når man hører det der, at man blander selv sin nikotinvæske, så tænker folk, at så må man næsten være alkymist. Og det er sikkert meget svært. Det er det så overhovedet ikke. Og det er meget, meget billigt. Og jeg vil prøve at vise, hvor nemt det faktisk er lige om lidt. Men først så vil jeg lige vise, hvad man skal have, for at man kan blande sine væsker selv. Man skal have noget nikotinbase. Noget nikotinvæske, som vi kalder det. Den her, den hedder Red Label. Det er en af Pink Mules egne. Og den hedder VPG. Vi snakkede om de der VPG nogle. Og det er altså en blanding af VG og PG. Og den er 18 mg nikotin. Sådan en her koster kun 42 kroner. Den holder mig i en måned. Det andet, man skal have, det er noget aroma, noget smag. Ligesom der også er i de færdigblandede. Det her, det er, som jeg siger, konens favorit. Den skal man også bruge. Så skal du have, for at blande til, så skal du have sådan en lille nåleflaske her. Dem kan du også købe på webshoppen. Dem skal du bruge, de er rigtig gode til at døbe ned i tanken. Og det er dem, man blander væsken i. Der er ingen grund til at blande væske i en 3 liters dunk. Du skal bare blande den en portion, der svarer til, hvad du køber i en færdigblandet en. Det sidste, man skal bruge, det er nogle sprøjter. Dem kan man købe på apoteket. Man kan også købe dem på shoppen. Og dem skal man også bruge. Og nu skal jeg demonstrere, hvordan man blander selv. Og hvor nemt det er. Godt. Blande sine væsker selv, det er super nemt, hvis man gør det nemt. Det første, vi skal bruge, det er nikotinvæsken. Kommer i en flaske her, der er 100 ml i den her. Så ryster man den lidt, og det gør man for at få nikotinen til at blande sig i det. Der er en lille børnesikring på, så har vi åbnet flasken. Så har vi den her lille nåleflaske, og det er den, vi skal putte vores væske i. Den færdig. Vi skal faktisk blande væsken i den her, så den skruer vi lige låget af. Så tager vi vores sprøjte, og den her sprøjte, den er en 10 ml sprøjte, og det er lige, hvad vi skal bruge for at fylde væske i den her. Så det gør vi. Ned i, og så bum, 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 bum. Der er så 10 ml væske i den her nikotinvæske. Og den sprøjter jeg ned i. Sådan der. Så har vi brugt den. Så har vi altså nikotinvæsken i den der. Så skal vi have noget smag i. Stiller lige den her til side. Og der har vi den der smag, som jeg siger, konens favorit. Den har også lige en lille børnesikring på. Bemærk, at den har en lille dryptut der, ikke? Den skal man lige have. Det gør man lige med en negl. Så har man den her. Og så tager vi vores anden sprøjte. Det er en 1 ml sprøjte. Og den fylder vi op. Og når den er fyldt op, så er der jo, som navnet siger, nøjagtigt 1 ml smagsvæske i den. Den tager vi simpelthen og putter ned i her også. Ups.
Sådan, så har vi fyldt vores væske i. Og så har vi sådan set blandet en væske selv. Jeg sætter lige den her væk. Og det eneste vi behøver at gøre, det er at skrue den her på. Og vi sætter også lige den her på igen. Lille hætte. Tror jeg nok vi gør. Sådan. Og så ryster vi den. Bitte, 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 bitte. Og så har vi en 10 ml. Ja, der må så være 11 ml. Færdigblandet væske i. Det er utrolig nemt. Grunden til, at jeg bruger en 1 ml og en 10 ml, det er fordi mange af smagene kommer normalt, har en god smag, hvis de bliver blandet 1-10. Det vil sige, at man har 1 ml smag i 10 ml væske. Man kan godt putte noget mere smag i, det er der faktisk også plads til. Så hvis man vil have 5 ml ekstra, eller 0,5 ml ekstra, så kan man putte det i, hvis man bedre kan lide det. Men så nemt er det at blande selv. Så hvis du har en ven, der siger til dig, du kan købe, jeg blander selv mine væsker, så du kan købe den til halv pris for mig, så er det ikke en ven. Så er det bare en, der er ude på at tage dine penge. For det er svinenemt at gøre det selv. Sådan. Videoen her hedder Damp for Dummies, og de skulle måske også hedde Af Dummies. Fordi jeg fik lige nogle rettelser fra højre sted i min øresnegl. Den måde, jeg viste jer med at blande væsker selv på, det er den, jeg har benyttet hele tiden. Og det virker fint for mig. Men alligevel, der er nogle ting. For det første, nikotinvæske er... nikotin kan optages gennem huden også. Derfor har jeg fået tilsendt sådan nogle rigtig dejlige nogle her, som man kan lege med, hvis man vil det. Og de... Dem skal man altså helst bruge, når man blander. Og det er den ene ting, jeg fik at vide. Den anden ting, det er, at væske har godt af at stå et par dage, når det er blevet blandet. Det er sikkert noget med, at det ligesom skal mixe sig sammen. Og derfor gjorde jeg det her. Se, det kan jeg bruge min iPad til. Hey, sådan her, så blandede jeg lige nogle flere. Bum, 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 der er en, der er lidt større. Og så blander jeg dem i samme. Man blander i 5% til 20%. Smag og sådan nogle ting der. Men det kommer vi måske ind på senere. Det jeg lige vil sige, det er, at man kan få sådan et blandersæt, blandselsæt fra Pink Mule, hvor blandt andet handskerne er i, og de der flasker og alt det der. Det er en god idé, hvis man vil blande selv. Man skal måske ikke bruge det hele, men man kan bruge meget af det. Til allersidst skal jeg sige, får du lidt nikotinvæske på tungen, og det gør du højst sandsynligt på et tidspunkt, så er det ikke noget, du dør af. Det smager lidt sødt og lidt sådan, så du spytter det ud. Men det er ikke noget, du dør af. Sådan. Det var sådan set alt om væsker. I hvert fald næsten alt. Og som jeg har prøvet at vise, så er det noget, der er bestemt til at gå til selv, hvis man vælger den lidt mere komplicerede løsning at blande selv. Det vigtigste, det er, at man har en masse valg. Og det kræver, at du handler på den ordentlige butik. Så og husk, hvis du skal dampe, think pink.